Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Nu skal vi sy en bluse, og det skal være en bluse med vandfald. Den, som jeg har på her, er en dejlig t-shirt, så det er elastisk stof, vi snakker om. Og den er faktisk super enkel at sy med det her vandfald. Her om i nakken sidder der lige et foldelastik, som holder godt styr på den, så det ikke er en, der drætter ud over skulderen, når man har den på. Mønstret, vi har brugt, det er Onion 5035. Det er en blusemodel, hvor der er tre variationer, og vi har brugt vandfaldsblusen her. Godt nok med et kort ærme. Det, I skal være opmærksom på, når I klipper, det er, at delene bliver klippet med en centimeter sømmerum. Men her i halskanten, i nakken, på bagsiden, der bliver der ikke lagt sømmerum til. Der skal vi have foldelastikken nedover. Så der er minus sømmerum lige her, men ellers er der lagt 1 cm søm til på alle andre kanter. Men lad os gå i gang med at sy, og det første vi skal starte med, det er at få foldelastikken sat på i nakken. Og jeg synes også, det er fint at lave den lille kant på ærmerne. Her på Faf symaskinen, der skal vi simpelthen starte med at bare sy lige ud. Så det er en helt almindelig lige ud søm, og vi har en stænglængde på 2,5 mm. Jeg har overtransportøren slået til, og vi skal have vores almindelige nul-trykfod på. Og der er en jerseynål i, og så er vi ellers klar til at sy båndet på. Husk, når I skal sy foldeelastik på, når man folder det. Jeg tror godt, I kan fornemme, at den nederste kant er bredere end den øverste. Så det er faktisk lidt skæv. Det vil sige, at den her side herover er bredere end den side. Og det er vigtigt at få den bredeste side nedad. Det er noget livlig elastik her. Men når man kan se det, når man folder det, så kan man lige ane, at kanten ligger synligt. Og den skal være nedad. Så tager vi vores ærme. Og lægger ind til folden. Og så vipper rundt om. Og her er det bare en kant, vi laver. Det er ikke jo ligesom en rund halskant, der skal holdes til. Så vi støder kanten af stoffet lige til folden her, og vipper elastikken over. Og så har jeg lige et ganske let træk i elastikken. Det er ikke noget, som får stoffet til at rynke eller noget. Og så kører vi altså vores lige ud søm lige her i kanten af elastikken. Men der skal altså være en lille stræk, fordi vi må ikke få en kant, der kommer til at vulke. Så elastikken skal have et lille bitte stræk, og man ligesom lægger stoffet ind i elastikken. Og vi bryder sømmen her. Vi kommer til at sy på den anden led, så der er ingen grund til at gøre det helt store ud af at hæfte. Men nu har vi altså elastikken syet på her fint i kanten. Og det ligger pænt glat. Der er ikke noget, der buler eller vulker. Så jeg fortsætter lige på samme måde med det andet ærme. Så har vi vores bagstykke, og der skal vi også lige have kantet nakken her med foldelastik. Og her har vi jo, starter vi med en lille runding. Så der ligger jeg stoffet ind i. Og starter op, og lige så snart jeg har fat i stoffet her, så er det altså i sådan en runding, det er vigtigt, at man lige får lavet noget mere stræk, så den kommer til at falde til rundt i rundingen. Og det er elastikken, jeg strækker i. Lige så snart jeg kommer hen over nakken, hvor den bliver glat igen, jamen så er det bare det der lette hold i elastikken. Kommer vi til rundingen i den anden side. Det er også hele tiden vigtigt at holde fasongen i stoffet. Jeg ikke bare strækker det her ud som en lige søm. Altså der er en runding, og den skal jeg ligesom bevare, når jeg så folder elastikken om. Og lige med et ekstra stræk her, hvor det runder mere. Og
på den måde kan vi se her, hvordan det runder fint. Den falder fint til i rundingen. Der er ikke noget, der buler her. Så nu har vi kantet vores nakke og vores to ærmer med foldelastik. Så er vi klar til at skal over til overlockeren. Så har vi fået syet vores foldelastik på hen over nakken og på begge vores ærmer. Så er vi klar til lige at sy en skuldersøm, som også kan foregå her på symaskinen. Sådan her ser vores forstykke ud. Vi har den her lange kant, som bliver indvendig i vandfaldet. Og her er vores skuldersømme. Man kunne godt lave en overlock på den her kant, men mange jerseyer travler jo overhovedet ikke. Så jeg synes faktisk, at vandfaldet falder finere, at man bare lader den her kant stå rå. Hvis det nu er en jersey, der ruller meget, jamen så er det da en god idé lige at give en kantlokning. Men i denne her fine jersey, der er der ingen grund til at bearbejde kanten her inde i vandfaldet. Så skal vi have skulderen samlet, og den her skuldersøm er lidt pussy, fordi vi skal folde vores vandfald ned over ryggen. Så jeg har rygstykket her, og lægger den på ret mod ret. Og jeg syr den nu af to gange, netop for at vise, hvor vigtigt det er, man får helt fat herude, men jeg synes også, det er så lille en søm. Man kan lige så godt dele den over to, og så være sikker på, at man har helt fat. Vi skal sy med en centimeter sømmerum, så jeg starter helt yderst i elastikken og har altså stofkanterne til at ligge og følge sad her. Sådan her. Så skal jeg klippe med min saks helt ind i krogen her til det sidste sting. Sådan her. Så jeg kan få sømmerummet vippet omkring her, sådan her. Og jeg syr i den stikning, jeg har lavet. Vandfaldet når ikke helt ud til ærmekanten. Det er meningen, at det ikke går hele vejen ud. Så den ligger på den måde her, og så vender jeg rundt og syr i den samme stikning, jeg lavede først. Jeg synes, det er rarest at sy det fra den side, for jeg kan se, at jeg ikke får nogen tut herude omkring. Og her er det vigtigt at få hæftet. Sådan her, så fik vi styet vores vandfald rundt om. Og når vi så vender rundt, whoopty, så ligger den fint her. Bagstykket er pakket ind i vores vandfald. Så det samme over på den anden skulder. Altså først i et lag syr med bagstykket opad. Helt ud til kanten af elastikken. Stopper lige med nålen i den yderste kant af elastikken. Vender rundt. Tager lige vores afklipningstråd af og klipper et hak helt ind til det første sting, vi har her. Sådan der. Tvister rundt her om sømmen. Og så starter jeg igen i den samme søm, der hvor jeg kan se stikningen. Det er vigtigt at få startet med at få hæftet. Sådan her. Så ligger den her rundt om, og jeg kan trække den ud. Og vi har en fin overgang her. Ikke nogen tut, der ligger og folder ud. Og så har vi allerede lavet vores vandfald. Så
Så er vi klar til at rykke over til overlockeren. Så er jeg klar her ved min Faf Hobbylock 2,5, som er god at sy hele blusen sammen med. Det går i et snuptag. Man kan selvfølgelig også sy blusen sammen på en symaskine med en striksøm. Jeg har indstillet overlockeren til en 4-trådet overlock, det vil sige, at jeg har to nåletråde. Begge mine griber er trådet, og sømvælgeren heromme står på A. Stænglængden er 2,5. Differentialen står på lige knap 1,5. Det er, når det er elastisk stof, så skal vi have noget hjælp til at holde stoffet glat. Og jeg har en almindelig skærebredde på 6,5. Det første, vi lige skal overlocke, det er lige de små skuldersømme her, så jeg pakker lige tilbage her, så vi kan få kantlokket skuldersømmene. Og det er simpelthen bare lige for at få kanterne lukket godt af. De er jo syet sammen allerede. Sådan der. Så vipper vi tilbage igen. Så har vi styr på vores skuldersømme. Og så er det faktisk tur til at sætte ærmerne i. Når vi klipper vores ærmer, så er der altid nogle markeringer på mønstret. Der er en markering heroppe for skulderen, og den klipper jeg altid et lille hak. Og der er altid en markering for, hvor forærmet er. Det er altid et hak. Så det her er ærmet, der skal passe til forstykket. Og forstykket, det har vi her med vandfaldet. Og så har jeg en markering for mit skulder, så jeg kan lige simpelthen lægge skulderen på mit hak heroppe på. Så har vi styr på markeringen for skulderen. Og så syr vi ærmet på. Og læg altid ærmet nederst. Der er altid mere stof i ærmet, i hvert fald hvis det er et mønster, der er konstrueret rigtigt. Man får lidt hjælp af transportøren til, hvis der er lidt mere stof i ærmet, så er det vigtigt at have det nederst. Og så ellers med let hånd, jeg putter lige fingrene her ind imellem, fordi så kan jeg lige skubbe ærmestoffet lige så stille ind til ærmegabet på blusen. Husk knappenåle bandlys. Sådan der. Og det er vigtigt heller ikke at få nogle rynker. Ikke i hovedet, men på ærmet. Så en fin 4-trådet overlock ligger der her. Og så har vi en ærmekuppel, og vi vender rundt her. Der er ikke noget, der rynker. Og vi ser det ude for retten. Det er selvfølgelig svært at se i det her mønster. Men der må ikke være små læg og tutter i sådan en søm her. Den skal ligge fin og glat. Så altid ærmet nederst. Så tager vi lige den anden side. Så er vi klar til det andet ærme. Og jeg har lige markeret mine skuldre. Hvis du har brug for flere klemmer undervejs, så er det bare at fylde op her med wonderclipsene. Men fingrene ind imellem. På den måde kan jeg ligesom bearbejde den der ekstra holdning, der er i det ærme. For det er jo ikke et spørgsmål om, at vi strækker det øverste lag til at passe til vidden. Det er et spørgsmål om, at vi holder vidden ind til ryggen og forstykket. Så fik vi ærmerne syet i,
Og husk, at undervejs i sådan et arbejde, så skal man lige forbi strygejern og presse sømmene. Det er 100 gange nemmere at presse, når man har et fladt arbejde, end at bare vente til sidst med det hele med strygningen. Så jeg har lige været et smut forbi strygejern og presse sømmene her. Så skal vi have syet vores ærme sidesøm. Så jeg lægger blusen her ret mod ret. Og vi skal have syet den søm her. Og det vil sige, at vi har en kant her, der er afsluttet, og vi har en kant nede i bunden, der ikke er afsluttet. Så der, hvor det vigtigste tingene, de skal passe, der starter jeg. Og det vil sige, så her ved elastikken, den ligger jeg lige oven på hinanden, og så starter jeg den her vej, fordi jeg skal have hæftet min overlock her. Så jeg kører med overlockeren sådan lige en 3 cm fra starten her. Hen over elastikken. Og lige når jeg når kanten, kan I se, at nålene går lige ned foran elastikken her. Så stopper vi og trækker stoffet en lille smule tilbage. Jeg har lige løftet trykfoden. En lille smule baglæns her, så vi kan vende sømmen. Godt lige vippe trykfoden, så vi får hjælp til at kan komme omkring. Elastikken er jo lidt tyk. Og så lægger jeg elastikken ind igen. Helt hen til nålene. Jeg trækker lige trådene til her, så jeg får strammet op, hvis det nu man har fået trukket lidt for langt ud. Og så er det vigtigt at huske at sænke trykfoden igen. Og så kører vi tilbage hen over vores overlock. Pas på ikke at skære i sømmen helt hernede. At vi skærer snippen heraf, det sker der ikke noget ved. Og så kører vi simpelthen hen over elastikken igen. Og så fortsætter vi med vores sidesøm hen over ærmesømmen. Og så skal vi ned til vores nederste kant. Og den nederste kant er jo ikke bearbejdet endnu, så der kører vi bare lige ud med overlockeren. Sådan her, så vi har altså overlocket helt ud i kanten af vores elastik, og overlocken er lukket af her. Der er ikke nogen tjavser, der sidder og vil travle op hen over ærmesømmen og så ned til bunden her. En gang til i den anden side. Så fik vi syet 2 sidesømme, og så mangler vi faktisk kun at lægge blusen op. I dag har jeg valgt at gøre det på symaskinen. Oplægningen kan foregå på mange måder. Det kan være med tvillingenål, det kan være på en kobberstitsmaskine. I dag vil jeg bruge fagotsømmen til at lægge op med. Det er faktisk min yndlingssøm, og den ser sådan her ud. Den ligner en zigzag, men der er et lige udstænk ind imellem hver spids. Jeg synes, den er lige bred nok, så jeg sætter den lige ned på 4,5, og så vil jeg gerne have noget mere stinglængde. Husk, hvis det virkelig er jeres yndlingssøm, så på en maskine som Expressionen her, så kan man jo lige trykke herover og så gemme sømmen herinde. Så ikke man skal huske på indstillingerne til næste gang. Og det er simpelthen bare at bukke sømmen op her. Omkring 2 cm ligger jeg den op. Og så kører jeg vores fagotsøm hele vejen rundt. Nu er det her en meget lækker jersey i en god kvalitet, så vi har nogle kanter, der ligger fuldstændig lige og ikke ruller. Har man noget jersey, som har tilbøjelighed til at rulle, så vil jeg anbefale jer at bruge fliselinen, der hedder Stretch Fix T30, og stryge på først. Det hjælper meget med sådan en kant, der vil rulle, og det gør ikke jerseyen stiv i brug efterfølgende. Se, sådan her ser fagotsømmen ud, og den er god elastisk. Der er ikke noget, der springer, når vi skal i tøjet, og den kommer godt fremad, så den ligger pænt jævnt. Hvis du har udfordringer med at holde tungen lige i munden og ramme den her bredde, så er der jo nogle gode hjælpemidler i form af for eksempel denne her sømmagnet, som vi kan sætte på her, og du kan kunne næsten høre, hvor godt den får fat. Skub den ind til den bredde, og så har vi magneten at køre op af, så vi får
får den samme bredde hele vejen rundt. Super snilt. Så nærmer vi os afslutningen. Jeg klipper lige min starttråd af, sådan der. Og så overlapper jeg bare lige med nogle få sting her. Og lige en hæfte og en afklip. Sådan der. Så fik vi lagt blusen op med en super god elastisk søm. Og den ligger simpelthen bare lige i kanten rundt her i jerseyen og holder fast. Bum, så er den færdig. Sådan der. Fin vandfaldsbluse. Rent faktisk syg på under en halv time. I kan jo prøve. Husk at følge med Stof & Sys YouTube-kanal. God fornøjelse.